En ung og håbfuld poet sagde engang i 1960'erne, at hvis man ikke kan bringe gode nyheder, så skal man ikke bringe nogen. Det har jeg tænkt rigtig meget over i den sidste tid, hvor jeg arbejdede på projektet Den Kinesiske Jonglør. For det er ikke gode nyheder. Det er trist. Det er forfærdeligt. Der kom 3 billeder ud af det, som jeg aldrig nogensinde vil have hængende på mit væg, som jeg ikke kan holde ud at se på, og som ingen kan holde ud at se på. Fordi deres budskab er mørkt, sort, deprimerende og håbløst. De viser en mand, der danser næsten som en bjørn, der har fået til ild under fødderne, mens han holder forskellige bolde i luften. En virkelighed, der er farlig og truende. Han er selvfølgelig ligesom dig og mig. Vi prøver. Vi bliver væltet af nyheder hver eneste dag om farlige, uhyggelige og mærkværdige ting. Vi prøver alligevel at balancere os igennem livet. Og det er svært. Den franske tænker Pascal, som levede i 1600-tallet, hvilket jo alt er lige lidt siden, var en meget klog mand. Han sagde, at hvis man skal skildre mennesket, skal man passe på at vise begge sider af mennesket. Den gode og den onde. Og man kan meget nemt komme til at se mennesket kun som ondt, hvis man tænker på det 20. århundrede og alt det forfærdelige svinerier med politiske ledere, som med magtbrynde og rædselsfuld adfærd lod ulykker regne ned over millionvis af mennesker. Mennesker, der var fuldstændig uskyldige, mennesker som dig og mig, der elskede, følte, tog sig af dem, der var omkring dem, og alligevel mistede deres liv, deres lykke. Det er forfærdeligt. Det er også forfærdeligt, når vi ser nyheder i dag, hvor der kommer så mange negative ting ind. Jorden, der er ved at gå der, fordi en asteroide snart rammer. Istider, der truer, eller også en global opvarmning, som jo desværre er fuldstændig rigtig. Nyheder, som skræmmer os og gør os ud af stand til at handle i virkeligheden, fordi vi bliver handlingslammet af dem. Alt det gør det svært. Men der er en helt anden side med mennesket også. Fordi prøv at tænke på, at der er 7 milliarder, der lever på jorden nu, og de aller fleste af dem opfører sig ordentligt, opfører sig godt, tager sig af dem, de holder af, tager sig af deres familier, tager sig af alt det, der er omkring dem, for at være gode mennesker. Det er vigtigt. Så måske lever vi i virkeligheden i den bedste af alle tidsalder. Med lang levetid, masser af mad, sygdomsbehandling, kommunikation, liv og lykke. Men lige meget om vi lever i den værste eller bedste af alle tider, så er vi nødt til som personer at vælge, hvad det er for en vej, vi vil gå, for at det alt sammen kan blive bedre. Og her kommer kunsten og kærligheden ind. Både kunsten og kærligheden er nogle af de smukkeste ting med mennesket, fordi det her mennesket går ud over sin egen begrænsning. Det her mennesket skaber nye verdener. Gennem dans, gennem musik, gennem digte, gennem litteratur, gennem billeder, opruller man nye eventyr, tit gennem en stedfortræder, sådan så ens virkelighed og ens råderum bliver meget større. Det er en af de smukkeste ting med mennesket overhovedet, at vi kan skabe kunst og kærlighed. Det næste projekt, jeg skal i gang med, er lyst, åbent, i lyse farver. Og jeg vil håbe på, at det får et andet budskab end den kinesiske jonglør, som jeg var nødt til at lave. Og jeg vil ønske dig alt muligt held og lykke med kunsten og kærlighed. Ha' det rigtig godt, og held og lykke.